Jeg hedder Karen Kruse, og jeg er børnebibliotekar her på Blågårds Plads på Børnebiblioteket. Jeg står her på Blågårds Plads i dag, fordi byens børn, andelsforeningens Byens Børn, holder en stor fællesdag i dag i hele København. Andelsforeningen Byens Børn er ca. 10-11 år gammel og er et samarbejde mellem Københavns og Frederiksberg kommuner. Og andelsforeningen består af en hel masse medlemmer. Det kan være skolefritidshjem, det kan være daginstitutioner, det kan være idrætsforeninger, det er biblioteker, det er skoler og alle mulige børnekulturelle institutioner. Man betaler kontingent, og kommunen lægger så penge i. Det vil sige, at man kan søge om at få nogle penge til hjælp til at afholde børnekulturelle arrangementer, eller de bestyrelser, der findes rundt omkring i de forskellige bydele, kan lave arrangementer for de medlemmer, der findes i deres bydel. Her på Blågårds Plads i dag er Byens Børns Nørrebro bestyrelse gået sammen om at lave stor maledag. Vi har inviteret vores institutioner og vores skoler og fritidshjem til at komme her på Blågårds Plads i dag for at male på t-shirts. Vi har købt en hel masse t-shirts, som børnene får stillet gratis til rådighed. Vi har købt maling, og vi har købt pensler, og så har vi inviteret de forskellige institutioner. Det eneste, de skulle gøre, det var at komme med forklæder. Resten har vi stillet op. Vi har haft hele dagen, vi startet kl. 10, og klokken er ved at være 4 nu, og nu er der stadigvæk børn. Vi har vel haft ca. 200 børn, der kom her i dag for at male. Lige fra 3-årsalderen til 12-årsalderen. Vi har gjort det her, fordi vi mener, det er vigtigt, at børnene oplever en hel masse. Vi har satset på, at vejret skulle være godt i dag, og vi har været heldige. Solen har skinnet, og det har blæst, så alle vores t-shirts er blevet tørre til tiden. Vi har jo en hel masse børn, som ikke har været i institution, og som derfor kommer. Vores løse børn kalder vi dem, og de kommer også, og de har også fået lov til at få en ekstra t-shirt og fået lov til at male på dem, selvom de ikke går i børnehave, selvom de ikke er i daginstitution. De har selvfølgelig haft rigeligt, så de også kunne få lov til at male. Og det der med at male, hvis man nu kigger rundt og ser på mange af de her flotte t-shirts, så er der mange små kunstnere her på Blågårds Plads. Der er mange almindelige små streger, men der er altså nogle børn, der har udtrykt sig fantastisk flot. Både selvom de er 3 år, og så selvom de er 12 år. Det er helt utroligt flot at se. Alle vores t-shirts, de har hængt heroppe i træerne hele dagen i dag. Og så kan man gå rundt og se og så tænke på, nej, der er rigtig mange kunstnere, også inde på Nørrebro på Blågårds Plads. Der er masser af indvandrerbørn. Vi er jo på Blågårds Plads, så halvdelen af indvandrerbørnene, og det er jo bare børn. Børn er børn. Børn er kreative, og nogle er mere kreative end andre. Hvis de først får en pensel i hånden, og noget maling, og noget stof eller et stykke papir, så går de bare i gang. Og de lader sig inspirere af hinanden, så det tror jeg ikke, der er forskel. Nej. Vi har også en afdeling over i Nørrebroparken. Vi deler os i 2. Så her på Blågårds Plads, og så over i Nørrebroparken over på legepladsen, har vi også haft det tilsvarende arrangement. Godt. Den her t-shirt, den er lavet af en lille dreng eller pige på en 3-4 år. Og der har været gang i farverne, og den er meget flot, synes jeg. Der er jo ikke noget motiv eller sådan noget, men der er rigtig gang i farverne. Gang i alle farverne, nogle er blandet, og nogle står enkeltvis. Det er flot. Har du for eksempel så et med et motiv, et hus med en sol med 2 sole på, ikke? Det er også flot. Her har du Emil. Ja. Han har tegnet. Den er blevet inspireret af den her. Ikke? Det kan man se. De står ved siden af hinanden, og de laver noget, og så klatter de, og så går de i gang med at male. Her, meget flot, fordi der har du lavet nogle grundfarver, og så har du taget klatterne og lagt dem op ovenpå med den store, flotte røde sol her. Så har du nogle børn, som er der tager politisk stilling. Der er 69, der kommer med her. Jagtvej 69, det er jo ungdomshuset. Vi er jo på Nørrebro, alle kender ungdomshuset, også her på Blågårds Plads. Jeg ved ikke, om det er politik, det udtrykker stor kærlighed, vil jeg tro. Blågårds Plads. Det er smart at kunne give sin BGP. Det er den meget flot regnbue. Lavet af en halvstor pige på en 5-6 år, 7 år eller sådan noget. JM. Ja, det er et navn. Sol og hjerte, stjerner 2007. Der er alt mellem himmel og jord. Nej, det er ikke TV2, det er Nørrebro TV.